Visus. Og det er en peach habanero. Okay. Ja, den er fin, den er smuk. Ja, det er så smuk en habanero. Den er voksen, ikke? Jeg kan godt tygge den lidt mere. Men den er god, og den smager. Hvad siger du? Ikke så stærkt. Det smager meget. Det smager meget specielt. Det smager meget bittert. Ja. Jeg er faktisk ikke så sød. Hvad? Der er heller ikke orange mere. Hvad med det der peach? Hvad med, den smager lidt af fersken? Det kan man godt smage lidt. Det smager iced tea. Nå ja. Ja. Kommer lidt stærk. Kommer lige så langsomt op for halvdag. Gå opad her. Ja. Godt op i tænderne her. Lige så langsomt bare ved roderne her i tænderne. Gør det ondt her i de her. Kommer det fremad. Meget hernede under halsen her. Meget på tungen. Under tungen der er det helt. Hvad med ørerne? Min tunge er helt lammet. Jeg kan ikke mærke det i ørerne. Jeg kan mærke, der er tryk på. Min undertunge er ødelagt. Din undertunge. Det er et nyt ord. Undertunge. Undertungen er ødelagt. Ja, jeg er svært ved at tale. Okay. Ja. I understand. Crime fucking writers! Godt ud i kinderne. Går meget ud i kinderne. Han er helt til single. Lige her der er det fuldstændig lammet. Hold kæft, hvor er du god. Meget nede af munden. Kan ikke mærke det øverst. Heroppe bagved. Og vi tager stadigvæk en peach habanero. Ja. 400.000 Scoville. Ja. Okay. Jeg kan godt mærke det i hvert fald. Mm. Lige specielt i undermunden. De bæreste tænder. Den har lidt af kuleffekten om allerbærste munden. Brænder. Mm. Bare vent til den skal ud igen. Hvad? Hold kæft. Begynder langsomt at fade. Mm. Så nu er der ro på. Ja, siderne af tungen og de allerbærste tænder er fuldstændig lappet. Mm. Det er ligesom elektricitet, der fiser gennem tænderne allerbærst. Okay. Hold kæft, hvor er du sej. Respekt. Wow. Det er godt gået. Man kan mærke, det hopper fra tænderne til tænderne. Jeg har også meget mellem tænderne, men... Så det ligger der og gærer. Lækker. Åh, hvor er det godt. Så fast mellem tænderne, og kernerne sidder der også. Ja. Godt gået. Meget flot. Ved at være fældet nu. Ja, den er fedt nu. Godt gået. Meget flot. Og du... Altså... Côte du Rhône Village her. Côte du Rhône Village. 2007. Det er min storebror. Det er fantastisk sammen med vinen. Helt klart.